alle sammen. Det er twokke. Au! Vi skal lave en ny Far Cry-video. Og vi slutter bare af fra, hvor vi gjorde før. Tænker jeg. Kæft, hvor er den lort. Skyd dem. Jeg er fucking vild til at ramme med den her. Bedre end dig derude. Du er også bare lige død. Ha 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 ha. Okay. Jeg tror bare vi går ned til den der ting. Dernede sådan en el. Jeg tror det er sådan en mission-agtigt. Den var helt dyb. Bange for slanger. De burde alle sammen bare dø, ligesom kyllinger. Kyllinger er mega dumme. Det ved I godt, alle sammen. Kyllinger er bare så dumme, de skal bare dø. Dø. Er det kyllinger? Dø. Nu er de gode. Yes. Det er mega sejt, det der på er. Ah! Okay, vi løber. Hvad helvede laver I? Dø! Nu skyder de mig. Jeg skyder i hvert fald dem. Er det diamonds? Nej. Han har diamonds! Jeg skal have mit andet. Hvad var det? Hvad var det? Det var det. Så er de døde. Der er en til, og det er en dame! Han der lidt dæk. Og de har der diamonds på sig alle sammen. Og så er hans ansigt, der han døde. Haha. Haha. Du er dum, lala. Lala. Skal vi gå her eller skyde ind? Nej, og skyde. Hvad sker der? Hvad sker der? Ja? Ja? Han vil skyde mig! Han skyder mig jo! Han har taget mig til fange! Nej, hvad er jeg dum! Det er min skyld! Det er min skyld, der gik
kunne ikke bare, man ikke må gå ind til ham, fordi så bliver jeg jeg fucking hader jer! Jeg tager ikke engang at give mig en fisk. Nu bliver jeg skudt. Jeg er blevet skudt nu. Jeg har det ikke gjort. Der er mega mange gange til det her spil, det er ikke Minecraft. Der er noget mega sejt og bil. Mega sejt musik. Sådan noget jeg vil høre jo. Men jeg er også bedre end jer alle sammen. Det er jo mig, der laver videoerne. Det er sådan lidt mig, der bestemmer over jer. Hvorfor sidder jeg bare og snakker til mig selv? Gå nu! For helvede! Kør nu bare! Tak. Tag en skyld. Der er en stor gun ting. Dø! Der er en slange. Hvad helvede laver det er bare noget, der ser sejt ud. Hvad? Det er jo min! Er det? Jeg skal se om den stadig virker. Kom nu, sæt dig op på den. Jeg tror ikke, det er noget. Der er flere diamonds nu. Vi skal bare have alle diamonds. I hele spillet. Alle diamonds, man kan få. Ja. Så tager vi det bare. Sådan en bil her. Og sodavand, det kunne jeg godt have til. Min far siger, at jeg kunne få for meget. Og man ikke kan få noget drikke sodavand, for så bliver man syg. Men han er også en pisse dum idiot, så det er nok derfor. Og min mor siger det faktisk også. Min storebror siger faktisk hele min familie. Men de er også bare nogle fucking idioter. Helt ærligt. Det er de der. La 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 la. Det ser sejt ud. Prøv at se. Prøv lige at se. Prøv lige at se. Hold kæft, hvor er det sejt. Shit, hvor er det sejt.
Fuck, hvor er det sejt. Man kan kigge ud af vinduet. Okay. Hvad skal vi her? Men må du godt kunne gå igennem ild, det kan jeg da. Det skulle jeg da mene. Nej, nu er det der, det er godt. Skyd lige det der. Altså, de skød ikke efter mig, men jeg tror stadig, de er onde. Fordi musikken... Fuck! Det er rumvæsener! Jeg tror, jeg er en flip-skærm her. Men jeg kan stadig se den. Så nu kommer rumvæsenet. Skyd rumvæsenet. Tag hans rumvæsen på. Den er rigtig god. Så starter vi det bare forfra. Hvad helvede fucking lort sker der? Fucking lortecomputer. Den brænder nu. Ind i et hus. Jeg skal ind i et hus. Jeg kan komme her ind i huset. Hold nu bare den der nede, så for helvede. Ind i huset, jeg skal ind i huset. Dø! Dø! Rumvæsenerne er her, jeg skal virkelig ind i det der hus. Jeg tror det er meningen, jeg skal ind i huset. Jeg skal ind i huset, jeg skal ind i huset. Jeg skal ind i huset. Jeg skal ind i huset. Dø! Og dø! Jeg skal væk fra rumbasen. Jeg tror, jeg er sikkert hjemme. Ah, de angriber! Gem dig! Løb! Hvor skal jeg gå ind? Kan jeg ikke komme ind her så? Er der ikke et hus, jeg kan komme ind i? Please. Jeg skal ind i et hus. Gå nu væk! Jeg skal ind et sted, jeg skal ind og gemme mig, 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 jeg skal ind og gemme mig. Jeg vil gerne hen.
Rummester! Okay, så skal jeg bare gennem her. Det er faktisk. Hey, jeg er ude for rumvæsen. Okay. Jeg vil lige trykke på en masse knatter. Hvad fuck? Okay, jeg tror vi alle sammen ved. Der er mange. Prøv at se på kortet! Dø. Men en mus er gået i stykker altså. Wow! Det er så mega hurtigt. Fuck min mus. Jeg kommer til at slå lidt på den. Jeg kan overhovedet ikke se noget. Okay, nu prøver jeg bare at lade være med at bruge min mus. Ja, okay, her. Okay, jeg tror den virker igen nu. Op igen. Jeg skal dø! Au! Jeg skal her. Rummester, det er her eller hvad? Så hendes ansigt. Det er skyld. Hun så bare. Okay. Jeg skal ud herfra! Jeg vil ende dig! Han er et normalt menneske. Løb min ven! Løb! Jeg tror jeg løber med ham. Løb! Jeg løber med. Vi må være sammen, når der rumvæsen angreb. Hvor blå af? Han er det. Han gemmer sig også. Så bliver vi bare her. Vi må hjælpe hinanden. Ja. Gem dig! Gem dig nu! Skyd dem! Det var min bil. Det er min bil nu. Nej!
I må ikke dræbe ham! Han er min ven! Kom med! Kom med! Kom med ind i min bil! Kom med ind! Kom nu! Kom nu! Kom nu med ind i min bil! Nej! Der var han. Kom nu, gør det der med en bombe. Jeg skal nok dræbe dem. Jeg så bare den der alien-sten kom flyvende. Så når man tager sten, så bliver det meget sødt. Han siger noget. Jeg tror, han har været et rumvæsen. Ej, jeg kan ikke. Jeg bliver nødt til at løbe, så jeg ikke slår ham ihjel. Jeg kan ikke. Jeg kan ikke finde min ven ud. Min gode ven ud. Jeg kan altså ikke. Vi er gået igennem sådan et smukt landskab. Jeg kan altså ikke skyde ham. Og han er et rumvæsen, så han lidt så. Okay, jeg tror, der står, at man skal ind og gemme sig i det her hus. Au! Kom nu ind i huset, din fede nar! Kan man komme ned under? Jeg synes, vi gemmer os her. For helvede. Så hvis de kommer, så kan vi skyde dem. Så de har allerede dræbt en lille pige. Hun er fandme også grim. Fuck, hun skulle bare dø, og synes jeg egentlig. Hun er godt nok død. Hvad laver jeg? Nej, hvad laver jeg? Nej! For helvede, din fede nar, hvad fuck har du gang i? Hvad helvede sker der? Hold kæft, en idiot. Fuck en ko. Hun prøver at slå sig ihjel. Jeg ved, at hun er en dum ko. Hun skal bare dø. Fuck hende. Fuck dem, de skal bare dø. Jeg er virkelig blevet glad for ordet fuck. Ja, det er en af de store over i skolen. Jeg ved ikke, om I kan lide det. Jeg står meget godt. Min mor og far bliver bare meget sure, når jeg siger det. Jeg ved ikke hvorfor, men de er altså bare fucking dumme. Fuck dem. Okay, vi skal ikke huske den, tror jeg. Ellers alle sammen, så tror jeg, det var det for den her video på Twok i 6-7. Med noget lidt dramatisk og sjovt indhold med videoerne, som jeg jo laver for jeres skyld. Så ja, alle sammen. Hej.